Det har været et vanvittigt år på mange måder. Et år, der nok overskrevet alle forventninger, når man kigger tilbage. Det er klart, når vi spillere har været midt i det, så har det hele bare taget det andet. Nye udfordringer, nye kampe, vigtige ting hele tiden, og heldigvis er det meste gået godt. Så det er egentlig først nu her, hvor man sidder bagefter og har lidt ro på, at man lige tænker tilbage på, at det egentlig har været rimelig vildt. Selvfølgelig stort set kun på den positive ende. Så ja, der er mange af de ting, man gerne vil nå at opnå, som er sket i det år her. Det har været at spille europæisk mod West Ham. Det troede jeg aldrig, jeg skulle opleve for det første at spille europæisk fodbold, og spille mod Premier League-hold på et stort stadion, gå ind som anfører. Det er noget, som jeg ikke engang har turde drømme om. Så selvom det ikke er sådan rent sportsligt, har været det mest afgørende, fordi kampene var måske som de var, og vi har vundet nogle vigtige kampe i løbet af sidste år, men så er det i hvert fald noget af det, som kommer til at betyde allermest for mig, når jeg kigger tilbage. Jeg synes jo egentlig, at det her sidste derby mod FCM, hvor vi rammer i hvert fald stort set over hele kampen, men i hvert fald også i første halvleg et niveau, som vi jo træner på hver dag, forsøger at ramme den perfekte præstation, og det var ikke, selvfølgelig blev det aldrig helt perfekt, men det var bare samhørighed mellem spillerne og stadion og fansene, og det ramte bare alt det, man drømmer om i sådan en kamp. Så jeg tror, at både betydningen af sejren, men egentlig også den præstation, det er noget af det bedste, vi leverer. Der vil jeg nok fremhæve i Suduva, fordi at jamen det her eventyr startede, det europæiske eventyr, og vi vidste ikke helt spillere, hvad vi skulle forvente. Men den opbakning, vi fik dernede, det var helt fantastisk at se så mange mennesker klædt i grønt og stå der i solen og have en fest. Og egentlig også, imens vi skulle koncentrere os om kampen, kunne følge lidt med i på diverse medier, hvad fansene havde i gang i. Og det synes jeg bare siger alt om, hvad det er for en klub, hvad det er for en opbakning, vi har, og den er jo bare fortsat. Det var ligesom det, der for alvor skød det her efterår i gang, synes jeg, oplevelsen dernede, og det er bare stukket endnu mere i lige siden, synes jeg. Jeg håber også, at jeg drømmer om lige så meget fremgang. Jeg ved godt, at det år, vi har haft, det bliver svært at matche, men samtidig så synes jeg slet ikke, vi er færdige. Jeg synes, vi har et stort potentiale og en kvalitet, som vi kan udvikle endnu mere, og det er det, vi skal arbejde på. Altså, jeg vil ikke rigtig sætte noget mål på, fordi havde jeg sat et mål på det år, vi lige har været igennem, så havde det nok været under den barre, som vi er endt på. Så jeg har ikke brug for hverken mulighed eller begrænsninger. Jeg har brug for, at vi arbejder så hårdt som muligt, vi kan hver dag, og så tror jeg på, at vi kan tage endnu flere skridt. Og det drømmer jeg om, at næste år bliver endnu mere succesfuldt. Jeg ved godt, det er svært, men det tror jeg, vi har en mulighed for.